Kom her. Din orm. Skrub ned. Skrub af. Åh, oh, jeg slår mig ihjel. Nej, Det er altså Lille Vagil. Og det er Orla. Frøsnapperen. Og nu kommer fru Madsen. Er det nu dig igen? Nej. Du ved sandt, når vi ikke der. Den er der kom det op, kan man? Ja, det ved jeg ikke. Pludselig var jeg. Det gik så hurtigt der. At være nu søde drenger hen den stige hen hos... Smeden er en af vennerne. Og Sille. Selvom hun driller lidt en gang imellem. Og en skat op, en som fru Madsen og græd ned i jorden. Lange dogne hjemme, der er ikke mig. Jeg skal give dig hul i jorden. Det er altså lidt besværligt med ham, frøsnapperen. Kom og hjælp din mor, Oscar. Det vil glæde Oscar at se på Gils fødselsdag. Oscar, du skal da klædes om først. Det har jeg klaret mod. Oscar! Oscar er Virgils bedste ven. Hej, Smede. Hej, Knægt. Må du gerne låne lidt ild? Jamen, hvad skal I bruge det til? Det er jo ikke sådan at slæbe rundt på, vel? Nej, men vi har fanget en sulten drage. Han lugter af ost. Eller fisk. Eller ja. Røn. Skuldbrætter! Skuldbrætter! Mig, cirkus. Dig, stor kamel. Du kan bare vente dig. Du er ikke det, jeg får færdig i dig. Jamen, Victor, så hjælp mig dog. Du står bare og piller ved den åndssvage køkken. Så du troede, du kunne have gemt dig her på Bittes plads. Så nar man ikke over det. Det er sørt, jeg kan ikke komme ind i kanonen. Jeg kan aldrig være noget varmt i kanonen.